Ja. Ja, hej. Hej. Hvad hedder du? Julian. Julian? Ja. Nice. Gallagher. Ja, okay. Hvorfor er du her? Jeg har problemer derhjemme. Problemer derhjemme? Ja. Okay. Ja. Men med min kone. Med din kone? Ja. Ja. Ja, hun er sådan en, der bare går rundt og mærker dit kreditkort, eller hvad? Ja, hun tager det fra mig, efter hun har tæsket mig. Efter du har tæsket hende? Ja, nej, hun har tæsket mig. Er du bøsse? Nej. Får du tæv af din kone? Ja. Kæft, hvor er du dum, mand. Så slår dig igen din pade. Ja, hun er for stor. Hva? Hun er for stor. Hvor meget vejer hende? Hvad er hendes kampvægt? Jeg ved ikke, 300 kilo. Omkring. 300 kilo? Ja. Ja, det er lige godt grov. Det må jeg også sige. Og det er mest muskler. Ved du hvad? Du skal ikke sprede bakterier herinde. Ja. Det er en psykologiklinik. Det er ikke et fucking hospital. Ja. Er det fattet, eller hvad? Ja. Din chatpisser. Ja. Jeg gør det ikke. Du er fandme så svag, så du kan få tæv af en pige, mand. Det skal du kræfte med at komme her i der sprede bakterier? Hvad fanden er det for noget? Hun er en halv mand. Hvad fanden er det for noget? Hvad begynder du at græde nu, eller hvad? Nej. Så vil jeg hellere tegne lidt på dig. Nej. Hvad er den der? Ja, det blev pænt. Ja. Nå, men så lad os starte med, hvordan kan det være, at du har sådan en fed kone? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Ja. Hun sagde bare, at vi skulle giftes, og så det var det. Men hvordan fanden sagde du så, at jeg er i kirken, altså? Fordi at hendes far sad bagved med gevær. Hendes far, eller hvad så? Ja. Oh. Det må man nok sige. Ja. Ja, godt nok. Ja. Hold det kæft. Ja. Han skød mig faktisk også bagefter. Hvad skød lige nu? Skal man lige have. Så er det sgu lærligt. Det bliver du sgu ikke stærkere af den grund. Ved du hvad, jeg synes, du skulle? Hvad? Jeg synes, at du skulle begynde at arbejde i en børnehave. Bare tage det helt fra de små af. Så kan du begynde at banke dem. Og så når du så er blevet god til at banke dem, så kan du gå videre til første klasse og anden klasse. Ja. Så til sidst, så ender du i verdensmesterskabet for boksning, ikke? Jo. Jo? Ja. Så kan du sgu tage dig af din kone, ikke? Jo, men... Hvad gør hun egentlig? Hvad gør hun egentlig, når hun banker dig? Hun brækker min arm. Og min brækker min arm? Ja, begge og mine ben også. På en gang, eller sådan lidt over et par dage? På en gang. På en gang? Ja. Hvad for fanden? Hvad er dit banker hun? Hver måned. Hver måned? Ja. Hvor mange gange har hun banket dig? Rigtig mange gange. Rigtig mange gange? Ja. Hun slår mig så hårdt i hovedet, jeg ikke kan huske det mere. Og du siger det mere som muskler? Ja. Hvor har hun alle de muskler fra? Det ved jeg ikke, hun er styrketræner meget. Ja. Hvad må man sige? Prøv at beskrive hende. Hun har sådan en rigtig stor arm. Rigtig stor arm? Ja. Det er okay. Hendes arm er lige så stor som dig. Nå for fanden. Ja, hendes ben de er dobbelt så store som hendes arm. Der kan man bare se. Ja. Man kan næsten ikke se hendes hoved for alle de muskler. Hvad med, har hun stor pære? Nej, det er ikke mere. Det er bare muskler nu. Nå. Der må man bare se. Ja. Det, hvordan har du det med det? Det kan jeg ikke lide særlig godt. Det kan du ikke lide? Nej, hun ligner mand. Hvorfor driller hun, eller hvorfor sover hun der? Fordi hun kan godt lide det. Det kan hun godt lide? Ja. Okay. Hun kan godt lide bange for dem, der er svage. Okay, nu skal du prøve at gøre en ting med ham. Ja. Nu skal du prøve at lukke øjnene. Og så bare lade som om, du kigger lige op i loftet. Ja. Hvad hedder din kone? Dorte. Dorte? Dorte hvad? Dorte Gallagher. Ja, okay. Når jeg siger Dorte Gallagher, hvad tænker du så? Smerte. Smerte. Og så... Og knuste knogler. Og hvad? Knuste knogler.
Okay. Der var på et tidspunkt, jeg sked knuste knogler i en uge. Er det noget? Jeg sked knuste knogler i en uge. Har du overvejet at melde hende til politiet? Ja, det gjorde jeg engang, og hun smadrede dem alle sammen. Så fik du tæv for det også, eller hvad? Ja. Store tæv. Lad os bare se. Lad os se. Jeg har faktisk... Hvor gammel er hun? 30. 30? Ja. Okay. Hvor gammel er du, Julian? Jeg er 32. 37? Okay. Lad os bare se. Jeg har faktisk tegnet en tegning af Dorte. Hvordan synes du, det ligner? Bliver du bange, når du ser den? Få den væk fra mig. Ja. Nej, det er ikke klart. Ja. Jamen, vi skal lige op og vise det til overvågningskameraet, fordi det er meget vigtigt, at vi får vist en gang. Sådan så jeg også selv kan huske, hvad fanden jeg har snakket med dig om, fordi det bliver sgu så kedeligt længe, når du ser her. Det er en perfekt tegning af Dorte. Men det er fandme bange, når du ser det. Og det er sgu rigtig godt. Men gennem her til rapporten, Julian Blau, der går over her. Også, så går vi lige tilbage til. Nå, det kunne være, man skulle begynde at tage det her seriøst. Hvorfor er du her, Julian? Det har jeg ikke sagt det. Nå, jeg troede bare, det lavede pis. Nej. Ja, men det må man bare se. Ja. Har du nogen kæledyr? Kæledyr? Nej, ikke mere. Ikke mere? Nej. Hvorfor har du ikke mere? Jeg stak noget på røven på mig. Stak noget på røven på dig? Ja, så bed de. Det er sgu ikke ked af, ja. Hvad var det for nogle ting, hun stak op i røven på dig, siger du? En katte og hunde, og så lidt slanger og sådan noget. Og så lidt pindsvin, altså det kan faktisk okay. Ja. Det lyder meget urealistisk, men hvordan har du det egentlig med det? Hvordan har du det med at få stoppet kæledyr op i røven? Ja, ikke særlig godt. Nå, når man skider sin yndlingshunde ud. Jeg er nødt til lidt og helt spald. Okay. Det er ikke sjovt. Jamen. Og så gav hun mig skylden, fordi dyrene døde. Efter at have været heroppe i dit tarmsystem. Og så var det, hun stak med mine ben op i røven på mig. Mine ben op i røven? Ja. Du bliver da mistet noget, hva'? Julian. Ja. Det må jeg da nok. Desværre. Nu skal jeg altså lige have dit efternavn på det rene. Nu må du altså lige stave det for mig. G-A. G-A. L-L. L-L. A-G. A-G. H-R. Galler. Gallagher. Så H-R. Ja, H-R. Ja. H-R. Gallagher. Så kan det bare se. Nå, Julian Gallagher. Ja. Lad mig se, om jeg kan gøre noget for dig. Ved du hvad, jeg synes, du skulle gå hjem, og så sige, fuck dig, din fede sag. Jeg vil gerne skilles. Og så, hvis det virker, så kommer du bare tilbage, og så fortæller du mig, hvordan du har det om det. Ja. Hvad du føler. Ja. Så, værsgo at træde ned. Ja. Og så vil jeg gerne sige held og lykke. Tak. Og hvis du... Hvad fanden? Kan du ikke tåle et ordentligt håndtryk? Nej. Kan du ikke det? Nej. Ja. Så, farvel, Julian. Gallagher. Ja, farvel. Nej.